Her er din nye Sarita. Nu skulle den være klar. Så får jeg den på igen. Eivind Jacobsen på 94 er en af de beboere på Stenslund Plejecenter, der lige nu tester den nye faldalarm. Jeg synes, det er så godt. Og så synes jeg, det er godt, at der er stadigvæk nogen, som vil hjælpe de gamle, når vi bliver gamle. Den seneste måned har han brugt faldalarmen. Jeg tror, vi skal tage den her med hjem. Vi skal se, hvorfor den ikke svarer. Og en gang om ugen kommer de 2 studerende, der har opfundet systemet, for at samle data fra testalarmerne. Så sidst, når jeg lavede den, det var selvfølgelig der kl. 5 om morgenen. Ja. Og før det... Så det er 2 døgn siden, siger du? Ja. Eller 3 døgn siden? Ja. Det er fedt at se, at det går hen og virker nu. Og det er ikke nogen helt almindelig alarm, for når plejehjemsbeboeren falder, så får personalet besked, uden at den ældre selv skal trykke på den knap, de ellers skal bruge, når de har brug for hjælp. Så står der, Eivind Jacobsen har brug for hjælp. Så ved borgeren, som måske ligger ude i haven og er faldet, at der kommer nogen, der hjælper dig lige om lidt. Så de ikke skal gå i panik over, at nu ligger de der. Samtidig er der en GPS i alarmen, og dermed skal de beboere, der er demente, og som ellers skal bære en GPS, kun have én alarm på kroppen. Noget, der i dag ellers er delt i flere forskellige apparater, og det vækker begejstring på plejecentret. Om man er ung eller gammel, eller dement eller ikke, så betyder det rigtig meget for alle, at både at man kan få hjælp, når man har brug for det, men også at man kan bevæge sig frit omkring og har muligheden for at blive fundet igen, hvis man bliver væk. Fordi demente borgere bliver ikke bare væk fra os, de bliver også væk fra sig selv. Ideen fik Nikolaj Nielsen for år tilbage, da han selv arbejdede på et plejehjem. Og for de 2 opfindere er det i dag guld værd at få testet alarmen ude i den virkelige verden. Vi sidder og tester det i vores små kasser, og så kommer vi ud i virkeligheden, og så bruger de det helt anderledes, end vi har tænkt, og så pludselig så fungerer det lidt, og opfører det helt anderledes, så var der nogle scenarier, som vi ikke havde taget højde for. Faldalarmen er blevet til i forbindelse med et studieprojekt i Aarhus, og indtil den endelige model er klar til produktion, så sidder de 2 selv og laver alarmerne. En ikke helt let opgave med så mange funktioner i et og samme apparat. Vi har mere eller mindre skulle genopfinde, hvordan man laver en mobiltelefon, en GPS-tracker, falddetektor, alt det. Ja, også alt det, der ligger bagved, som du laver. Men det er ikke nok at teste udstyret hos de ældre. For at kunne programmere faldalarmen helt rigtigt, tester de 2 ingeniører også alarmen i en judoklub. No pain, no gain. Og med flere hundrede forskellige fald. Og vi kan desværre ikke forvente, at en hel masse ældre mennesker går rundt og falder for os. Så vi må finde det næstbedste. På Stenslund Plejecenter kan man sagtens forestille sig at bruge faldalarmen, når den er testet, færdig og klar til produktion. Hvis det kommer til at fungere, så tror jeg, det bliver super godt. Vi er meget begejstrede i hvert fald og glæder os rigtig meget til at få prøvet de forskellige funktioner af. Det fungerer fint. Det er så dejligt at være sikker på, at man kan få hjælp.